Hej og tak fordi du kiggede ind forbi Server Configurations Facebook side. Det her det er en giveaways video, men først vil jeg kort introducere dig for, hvad Server Configuration er for en Facebook side. Server Configuration er en side med fokus på blandt andet at hjælpe danske gamere med at få sat deres helt egen game-server. Server Configuration har blandt andet sat server op for Smølken og Brian from Denmark. Hvis folk har spørgsmål, kan man skrive en privat besked, så er vi altid klar på at hjælpe. Videre til giveawayen, som I nok alle sammen ser den her video for. Giveawayen indeholder hele 18 Minecraft-server og er sponsoreret af vores partner Clickhost.dk. 10 af Minecraft-serverne er med 1 GB RAM i 1 måned. De næste 5 server er med 2 GB RAM i 1 måned, så kommer der 3 server med 6 GB RAM i 1 måned. Desuden er giveawayen på en værdi af hele 1300 danske kroner. For at deltage i den her giveaway skal du like opslaget, like vores Facebook side, dele det her opslag og skriv jeg deltager i kommentarerne. For at være med i lodtrækningen om at vinde en af de 3 store servere, så skal du altså skrive en forklarende tekst lige netop hvorfor du skal vinde. Grunden til det er, at vi gerne vil have, at dem der vinder en af de store servere skal have i sinde og gøre den her populær, eller måske bare have nogle større idéer med den, så den ikke bare står, for det er alligevel 6 GB. Server Configuration ønsker jeg alle sammen held og lykke, og jeg håber I fremtiden vil følge med på vores Facebook side.